Gennem de senere år er den tropiske graviola-frugt fra Amazonejunglen blevet udråbt som naturens mirakuløse terapi. Det er blevet fastslået, at indtagelsen af graviola-ekstraktet kan understøtte den sunde udvikling af vores celler og deres funktion. Husk, at kun graviola-ekstrakt bevarer alle de gavnlige egenskaber og bidrager til den maksimale absorption af de bioaktive bestanddele. Dette er det virkningsfulde plantetilskud med en lang række af bioaktive ingredienser, som virker på naturlig vis på de cellulære og systemiske niveauer. Hvis du vil vide, hvorfor næsten alle vil drage fordel af graviola-indtag, er det vigtigt at forstå, hvordan din krop fungerer. Celler danner væv, væv danner organer, organer danner systemer, systemer danner krop. Sundhedsproblemer starter på celleniveau. Immunforsvaret er det primære forsvar i forhold til at sikre vores sundhed, helbred og livslængde. Graviola beskytter dit immunforsvar og dine celler mod ødelæggelse. Hver dag bliver vores celler udsat for skadelige faktorer, pesticider, konserveringsmidler, stråling, forurening, lægemidler, stress, rygning, mangel på søvn og mange andre faktorer. Det er velkendt, at den rigtige kost og motion kan forebygge en række af de mest almindelige livsstilssygdomme. Men afhængig af situationen, det er ikke nok. Magtfulde graviola-kosttilskud kan hjælpe dig med at opnå de bedste resultater. Dette graviola-kosttilskud er et af de mest magtfulde retsmidler til celleregenerering i verden. Unikt graviola-kosttilskud med officiel registrering i Danmark og EU-certificering. Du kan finde mere information om graviola på den angivne hjemmeside, og du kan købe graviola online eller finde din nærmeste butik på greenkur.com.